Nu tænker jeg lige hurtigt, at jeg vil skyde den her video her, da der er rigtig mange af jer, der har spurgt, hvordan vi skal ordne bremserne på vores bil. Og det her, det er min vinterbil, hvorfor at det måske vil se anderledes ud på jeres bagpå. Det hedder trommelbremser, der sidder herom. Og herom, der har vi skivebremsen. Det, jeg skal gøre, når jeg skal ordne det, det er først og fremmest, når vi nu skal løfte vores bil op. Så løfter vi på det punkt her. Kører i BMW, så mange af dem, der er sådan et hul i siden, hvor man kan stikke en dundkraft ind, og så løfte der. Det er meget vigtigt, når vi nu løfter, at vi så sætter en buk ind under, fordi hvis dundkraften den svigter, jamen så er jeg altså på det. Når jeg har gjort det, så I kan tage et hjul ad gangen. Det vil næsten være det bedste, hvis man ligger i en indkørsel, som jeg gør. Normalt så har jeg lift til rådighed, og så piller man alle hjulene af. Og har man lift til rådighed, jamen så ligger man hjulene ud fra det punkt, altså ud fra der, hvor de er taget af, fordi mange moderne, de har dæktryksovervågning, så hvis man får byttet rundt på det, kan det godt give noget ballade. Nu skal I til at have repareret bremserne. Den her inde, det hedder en ventileret bremseskive, og det kan vi se, fordi at der er, det er måske svært at se, men der er mellemrum herinde. Den her bremseskive ser ikke alt for godt ud, så det er sådan noget, man vil kigge på. I kigger efter, om der er rustkant herop, og om der er en rustkant hernede. De er faktisk ikke store på dem her. Det ser egentlig rimelig fornuftigt ud. I kan måske også se det her. Det er ikke unormalt, at der er en stor kant på herop, og en stor kant på hernede, hvis man gider fokusere. Og det er simpelthen, jo længere tid man får kørt, jo mere får man slidt ned. Her kan vi se bremseklodsen, som er den der. Derfra og ind til skiven, det er jeres bremsebelægning. Og den, som hovedregel siger man 2 mm, men der slår man op i data. Men her, der er der altså rigeligt på. Jeg kan se nu her, at de er sådan ikke bare almindelig rustne, men nærmest sådan lidt røde i det. Hvis I nu har meget bremsestøv omkring her, det er sådan noget, der også sætter sig herop. Men hvis I nu er meget omkring fælgen her, meget sådan, det er meget rødt, så kan du godt tyde på, at bremserne de hænger en lille smule. Når vi kigger ind her, så har vi vores å, det er det, der sidder der, og vi har vores, bremsekaliber, der sidder her. Og herinde bagved, der har vi så jeres klods, som er monteret der. Bagerst cirka ud for her, og cirka ud for hernede, på den anden side, der sidder der glidere, som det her, det hedder en glidekaliber. Der piller jeg de glider ud. Det er bare en lang form for bånd, kan man sige. Og så tager I jeres bremsekaliber og hænger, hvis I kan komme til at filme, og hænger herop på. Det plejer at være. Det må nemlig ikke hænge i jeres bremseslange. Og det er noget at gøre med bremseslangen. Den er armeret indeni, og der har den ikke super godt af. Så jeg plejer at hænge den op på den derop. Så tager I klodserne ud. I renser klodserne, hvor de nu glider i de tilfælde her. Nu er det svært, fordi jeg ikke har skiltet. Men derinde bagved kan I nærmest se, der sidder bremseklodsen i ået, som er det her. I behøver nødvendigvis ikke at tage ået af. Den sidder med to store bolde bagpå. Og den skal spændes en del. Når I nu har taget klodserne af, I vipper selvfølgelig lige i de tilfælde, at der er beslag på her, der kan man lige tage en ligekædet skruetrækker og vippe den ud. Det kan godt være lidt besværligt for den på igen, men det finder I ud af. Så tager I og renser ået herinde, hele vejen rundt, heroppe, hvor den ligesom glider på, og det samme hernede i bunden. I kan nærmest se, at den har sådan en klo, den lige går ind med her. Og det samme gør I nede i bunden, sådan så anlægsfladen heroppe, den er fuldstændig ren, og det samme nede i bunden. Og det samme så gør I selvfølgelig med klodserne. Så tager I på fronten om. Hvis den hyler meget, når I bremser, så kan man lige tage med en grovfil lige og knække kanten. Ikke file voldsomt ned, men lige knække kanten her engang på begge sider. I finder et fuldstændig lige bord. Ligger engang smærvelaget, eller sandpapir, hvis I har det. Og så lige kører et par gange, sådan, så klodsen den er lidt ro igen. I skal ikke slibe, den skal bare lige fjerne den her rohed, der er på klodsen. Ellers så kan I generelt bare lige tage en stålbørst.
og lige at få renset af rundt omkring, hvor jeg nu synes, det er nødvendigt. Husk nu at bruge maske, når jeg gør det, fordi det her bremserens her, eller undskyld, det her bremsestøv, det er altså ikke super sundt for jer. Så derfor så er det altså en god idé lige at få brugt masker. Jeg ved godt, at folk tænker, at det er sgu ikke nogen grund til, men det er der. Jeg snakker af erfaring, desværre. Dengang jeg stod i lære som mekaniker, der var jeg ikke så god til det. Og det gør jeg den dag i dag, der er snudskraften altså ikke super god. Og det er sådan set det. Når det nu er, at I skal have fælgen på igen, jamen så herinde på anlægsfladen, den skal være fuldstændig ren. Og navet herinde, som der sidder herinde bagved, det skal være fuldstændig rent også. Man kan lige gøre det, at man lige tager en lille bitte portion fedt, og lige kører rundt om, sådan, så fælden glider nemmere ind over. Der må altså ikke komme noget på anlægsfladen herinde. Skulle du komme noget på anlægsfladen, altså mellem fæld og bremseskive, jamen så kan det med tiden gøre, at fælden den vil stå og vibrere lidt, og det giver altså rystelser. Så hold den ren. I smør herinde, I må aldrig bruge kobberfedt, og det er på grund af, at kobberfedt det er syreholdigt, så det vil sige, at den kan altså æde alle jeres gummibelægninger. Så altid bremsepasta, det er sølvfarvet eller hvidt, plejer det som regel at være, alt efter hvilken fabrikant man bruger. Det er sådan set det. På med fældene igen. Og når man spænder, så spænder man altid krydser, det vil sige der, med mindre andet, det er anvist selvfølgelig i data. Og alt efter hvilken bil man har, jamen, så skal den have forskellige moment. Og jeg ved faktisk ikke engang, om jeg har en moment, når jeg er bag bilen. Jeg plejer sådan set altid at køre rundt. Jeg ved sgu ikke, om jeg har taget den ud af. Sådan der. Det her. Det er en momentnøgle. Og her kan jeg så altså stille på, det er det, der hedder NM, Newton meter. Og der stiller man den på det moment, man så skal spænde sin hjul med. Og det samme skal I faktisk også helst spænde jeres bremsekaliber og de ting med. Og det er noget at gøre med, at hvis man spænder for hårdt, hvilket der er rigtig mange, der er svært at gøre, jamen så kan man ødelægge forskellige ting, og det er ikke så godt. Man har lavet nogle beregninger på et tidspunkt også med noget varme, hvis man spænder for hårdt eller spænder for lidt og sådan nogle ting. Jamen så kan varmen, så er det noget lort. Så spænd helst med en momentnøgle, hvis I har det. Hvis I ikke har en, så køber I en. Det er det bedste. Spænd et kryds, eller spænd sådan over for hinanden, kan man sige. Hvis I nu har for eksempel, jeg tror det er Audi og nogle af de der, de har en helt bestemt måde, man skal spænde på. Der mener jeg, at boltene de skal spændes af tre gange faktisk. Hvor man først spænder lidt, så spænder man lidt mere, så spænder man fast til sidst. Så der skal I lige sikre jer, hvad alt efter hvilken bil I har. Nu er det her bare en gammel Ford-spand. Så den har ikke nogen specifikationer andet, end den skal spændes med, jeg kan ikke huske, om det er 80 eller 90 newton. Det kan jeg faktisk ikke huske. Jeg har ikke ordnet bremse på den her endnu. Så det er sådan set det, er sådan set, det I skal gøre. Og husk med jævne mellemrum også at få udluftet bremserne. Inden bagpå her, og det samme ude på jeres bremsekaliber, der sidder der sådan nogle udluftningssnibler. Men det er sådan lidt en lidt mere kompliceret proces, man skal væk på stykket til. Og hvis man ikke har prøvet det før, så skal man lade sit værksted om det. Og det er simpelthen noget at gøre med, at jeres bremsevæske, den hvad hedder det så? Nu kan vi lige prøve at kigge her en gang, når vi nu er i gang. Hvis den vil. Det er sådan et spøjsystem, det der. Hvis den vil. Det er sgu ikke sikkert, den vil her. Der skal jeg nok. Heroppe, der har vi jo motorrummet. Det ser jo selvfølgelig forskelligt ud af alt efter, hvilken bil I har. Herover der har vi jeres kølervæske. Den skal være omkring maksimum. Men det, jeg vil vise, det var bremsevæsken. Og den sidder i det tilfælde derinde under. Og det er altså super, super vigtigt, at jeres bremsevæske, hvis den gider, og den der mellem, eller slurvrøv, den er op på maksimum. Man kan gøre det, at man lige har en god lygte, det kører jeg altid, eller har altid med. Og så kan man lyse ind i beholderen her på siden af. Det er skidesvært at vise.
Også fordi, at jeg har lidt problemer med at suge. Umiddelbart så her, så kan man ryste beholderen lidt og se, om den er minimum maksimum. Den skal helst være omkring maks. Hvis den er nede på minimum, så kunne du godt tyde på, at I har nogle slidte bremseskiver. Eller bakker for den sags skyld. Så simpelthen tage lampen, lys ind i, og så på den måde, så kan man lige ryste beholderen lidt. Det kan jeg jo selvfølgelig ikke nu, for nu holder jeg kameraet. Og så kan man altså se, hvor bremsevæsken er. Hvis bremsevæsken ikke har været skiftet i noget tid, så bliver den mørk. Og det er rigtig skidt, da det nedsætter kogepunktet. Og det betyder simpelthen, at bremserne bliver meget, meget varme. Eller i hvert fald kan blive meget varme. Og det gør, at de har et stort temperatursvingning nede ved hjulet hernede. Og det gør altså, at bremsevæsken, hvis den er rigtig dårlig, så kan den koge. Og hvis noget koger, så går vi jo fra væskeform til dampform. Og damp i bremsesystemet, det er det samme som, at den ikke vil bremse. Og så kan vi altså risikere, at det går rigtig galt. Jeg har heldigvis ikke prøvet nogen, der har været udsat for det. Men sikre i hvert fald, at jeres bremsevæske bliver skiftet. Hvis I ikke selv er helt sikker på, hvordan I gør, lad være at gøre det, fordi I kan risikere at knække niblerne dernede. Så det var sådan set en lille guide. Forhåbentlig så fik I lidt ud af det. Så af med hjulene, sæt den på igen, hvor de står. Husk at sætte en buk under. Og I må selvfølgelig aldrig nogensinde, som jeg har her, det kan I ikke se på videoen, men en indkørsel, der går sådan lidt op ad bak, har I det, så kan I risikere, at bilen triller ud og altså vælter bukken. Så det skal I passe meget på med. Af med hjulene, få smurt op, renset, lad være, og smør på bagsiden heromme. Hvor har vi den henne? I har den der. Sådan. I må ikke smøre på bagsiden af klodsen heromme. Altså kun heroppe, hvor de glider. Nogle fabrikanter, de har sågar lim på bagsiden her, så den ligesom klipper sig fast på her. Så få renset af, sæt hjulene på igen. Så vi justerer den, ikke? Sådan der. Spænd, kryds med momentnøglen, og så vil jeg lige kigge heroppe i jeres bremsevæskebeholder, om væsken den er honningfarvet. Det skal den helst være. Hvis den bliver mørk, så trænger den altså til at blive udskiftet. Tak fordi I så med.